Tvind er blevet kaldt alt fra en revolutionshær til en verdensomspændende milliardkoncern. Der var tale om en pengevaskemaskine. Der var en tale om en måde, hvorpå penge, der ellers skulle være blevet betalt i skat, ville blive så betalt til Tvind. Der er ikke nogen tvivl om, at selvfølgelig er det ulovligt, og selvfølgelig kan det føre til en straffesag. Historien om Tvind handler om en mand og hans ideologi. Et system, hvor alt og alle bliver misbrugt. Et system, hvor millioner af skattekroner år efter år trækkes ud af statskassen, for derefter at forsvinde ind i Tvinds egne fonde og selskaber. Målet var, at det skulle være 5 millioner kroner det første år, og det næste år 10 og 15, 20 og 25 millioner kroner. Millioner, som burde gå til hjælp i den tredje verden. Virkeligheden er, at en lille gruppe af højtstående Tvind-medlemmer bruger pengene til at nå endnu længere ud i verden og få mere magt. Tvind skal blive stærk. Der skal skaffes penge. Økonomi, det er altid spørgsmålet. TV2 Doc vil i dette program afsløre, hvordan Tvind i mindst 2 tilfælde har trukket millioner af kroner ud af statskassen ved hjælp af skattespekulation. Det sker gennem nøje udtænkte planer i Tvindtoppen. Planer, som den danske befolkning indtil nu kun har set en lille flige af. Fænomenet dukker første gang op i juni 1996. Der vedtager Folketinget Tvindsagerloven. En lov, der fratager 31 navngivende Tvindskoler en årlig statsstøtte på næsten 100 millioner kroner. Skolerne er blevet rene pengemaskiner for Tvind-koncernen. Det vigtigste formål, det har tilsyneladende været at føre penge fra skolerne og over til alt muligt andet, som ikke havde noget med undervisning at gøre. Millionerne er sluset ind i et imperie, der bliver grundlagt i 70'erne af Tvinds ubestridte leder, Mogens Amdi Petersen. Den måde, hvorpå vi har organiseret vores efterskoler. Og derfor knytter vi det praktiske og det teoretiske helt sammen. Man siger, de der to ting, dem kan vi ikke have hver for sig. Så fører det til en livsuduelighed og til en lede ved, ja, for en del unge mennesker lige frem ved selve livet altså. Fra at være tilbud om alternativ uddannelse på det nødvendige seminarium og de rejsende højskoler i Danmark, har Tvind efterhånden spredt sine aktiviteter til mere end 40 lande verden over. Et gigantisk foretagende af skoler, rederier, handelsselskaber, fabrikker og kæmpe farme. Den store forskel, som Amdi har lagt vægt på altid, det er, at man skulle have styr på økonomien. Venstrefløjen som sådan ville jo ikke have noget med økonomi at gøre, fordi det var kapitalistisk. Og hvor Amdi hele tiden har ment, at man var nødt til at have styr på økonomien, og man var nødt til at sørge for, at for eksempel de bygninger, man havde, at dem ejede man. Efter Tvindsagerloven i 1996 forsøger flere af Tvindskolerne at få statstilskuddet tilbage. På papiret erklærer de sig nu som frie skoler, uafhængige af Tvind. Men bag papirerne gemmer sig en nøje gennemtænkt plan. Samme dag, som særloven den blev vedtaget i ministeriet, der mødtes alle fra skolerne over julesminden, hvor at man vedtog, at man skulle lave åbne og luk aktion. Der gik ud på en ting, det var, at alle de der lukkede skoler, at der var 25 nye skoler, der skulle genopstå ud af det. For at fortsætte at modtage statstilskud? For at fortsætte at modtage statstilskud. Og en af de ting, som Amdi på et tidspunkt gjorde meget klar, det var, at min skole skulle ikke regne med hjælp til noget som helst. Et halvt år efter vedtagelsen af særloven har Sten Højstrøm hørt og set nok. Han forlader Tvinds lærergruppe, men tager en bunke interne Tvind-papirer med sig ud. Papirerne dokumenterer, at Tvind stadig kontrollerer de mange såkaldte uafhængige skoler. Lærergruppen stillede forskellige fuldstændig ublu krav og prøvede på at genere os på forskellige vis. Fordi jeg var ikke i lærergruppen mere, og det vil sige, at nu synes de, at de havde grund til at prøve på, at, om de kunne altså faktisk få nogle flere penge ud af os, end det egentlig var rimeligt. På det tidspunkt gik jeg så til ministeriet, og sagde, at jeg gerne ville fortælle dem, hvordan historien egentlig rigtig var. Det var Amdi, der fuldstændig fra ende til anden styrede hele strategien. Og så kan man sige, at tilfældigvis havde jeg gjort det, at mange af de dokumenter, som vi havde fået besked på, skulle makuleres, og som man ikke måtte opbevare og ikke have, dem havde jeg gemt.
Samtidig begynder tvivlen at nage endnu en skoleleder og højtstående medlem af Tvind. På det tidspunkt er han forstander for en engelsk Tvind-skole. Jeg kan huske, mens jeg var i England, at da skolerne blev lukket her i Danmark, så lå jeg faktisk i min seng og hørte i radioen om den sene nat på kortbølgen. Der var der sådan en rislende fornemmelse af glæde hos mig, som jeg ikke rigtig kunne forstå ved, at der var nogen, der havde taget magten. Ligesom jeg havde sagt, nu er det slut. I 1998 forlader Sten Thomsen Tvind. Ligesom Sten Højstrøm afleverer også han al sin viden i en rapport til undervisningsministeriet. Jeg synes, det er noget svineri over for alle de mennesker, som der bliver udsat for, for den pædagogik og så videre, som virkeligheden har som baggrund, at man skal tjene penge på dem. Men i 1999 falder Tvindsagloven på gulvet. Højesteret fastslår, at det er i strid med grundloven at nægte 31 navngivende skoler statstilskud. Den beslutning skal tages administrativt fra skole til skole. Jeg synes, at Højesteret her, om man så må sige, griber ind i det, jeg vil kalde Folketingets bevillingsret, bevillingskompetence, bevillingsansvar. Undervisningsministeriet går nu i gang med en omfattende undersøgelse skole for skole. Resultatet er næsten det samme som loven. Kun 4 Tvindskoler slipper gennem den strenge kontrol. Men TV2 Dok kan nu afsløre, at skolelukningerne selv i Tvindimperiet bliver betragtet som en sejr. I årevis har man nemlig været overbevist om, at det vil ske langt tidligere. Omkring midten af 80'erne, der sagde vi simpelthen til hinanden, okay, på et eller andet tidspunkt, så er løbet kørt her i Danmark. På et eller andet tidspunkt, så lukker det vores skoler, så er det ikke muligt for os mere at drive de skoler, få den indkomst, køre de aktiviteter, vi kører her. Og vi begyndte at forberede os på det på det tidspunkt, ved at købe ejendom osv., og drive projekter i Afrika, som vi kunne arbejde på, og som kunne skabe os med den kapital, som vi havde brug for. Så det fakta, at skolerne er lukkede, det kom muligvis bag på mange andre danskere, men det kom overhovedet ikke bag på os. Allerede 10 år før særloven begynder Tvind altså at forberede sig på en lukning af skolerne. Første del af planen handler om at købe besiddelser i udlandet. Anden del af planen handler om at skaffe millionerne til at købe for. Derfor retter man nu blikket mod Afrika. Afrika har i mere end 20 år været en afgørende del af Tvinds aktiviteter, som er blevet finansieret via de såkaldte tøjpenge. Pengene er for eksempel brugt på bygning af skoler eller sundhedsklinikker. Tusindvis af tons tøj er i årene samlet ind og solgt videre. Først via organisationen UFF, Ulandshjælp for folk til folk i Danmark, og senere over hele verden under andre navne, som Humana eller Planet Aid. Jeg var med til at starte UFF. Det har været i slutningen af 78-79. I den tid, jeg har været i lærergruppen, der har jeg virkelig handlet i god tro. Og jeg har arbejdet for Afrika og for folk i Afrika. Og det mener jeg, jeg fortryder ikke noget af det, jeg har gjort. Jeg kunne godt have haft lyst til at holde op noget før, eller turde sige fra, eller stille spørgsmålstegn. Lærergruppen er Tvindimperiets elite, som i dag tæller omkring 300 personer. En gruppe af udvalgte, som man først kommer med i efter års hårdt arbejde og skoling som lærer på et af Tvind-projekterne. Lige pludselig så er man så på de fælles betingelser, som det hedder, inden for Tvind-systemet, det vil sige, man har fælles penge, det vil sige, ens løn i det her tilfælde som skolelærer går direkte ind i den fælles kasse. Man har fælles tid, det vil sige, når man går hjem fra skole som skolelærer, så er dagen overhovedet ikke slut endnu. Der er masser af tid, man kan lave masser af andre ting. Teoretisk set, så kunne man faktisk, og det er så også det, der skete med tiden, det var det, man kalder fælles fordeling af arbejdet. Det vil sige, at man er sådan set ikke selv herover, hvilket arbejde man laver. Britta Junge er blot en af de hundredvis af lærergruppemedlemmer, som gennem årene har startet projekter i Afrika.
ofte i kølvandet på frihedskrige i lande som Angola, Mozambique eller Zimbabwe. Specielt i Zimbabwe er båndene til tidligere frihedskæmper og nuværende præsident Robert Mugabe meget stærke. Det viser blandt andet Brita Junges privatbilleder. For ulandshjælp fra folk til folk, der blev Zimbabwe og zimbabwianerne nogle af de, altså det første folk, man sådan for alvor støttede. Fordi at Ruth Seier Olsen fra lærergruppen havde kontakt med ZANU, befrielsesbevægelsen, og mødtes med dem i Mozambique. Og jeg har også hørt bånd og interviews med Mugabe, hvor han udtaler, at støtten fra danskerne har betydning. Det er derfor heller ikke tilfældigt, at det er selveste Robert Mugabe, som den 16. oktober 1998 indviger Tvinds nye verdenshovedkvarter for ulandsarbejde. Et gigantbyggeri, som Mogens Amdi Petersen begejstret har omtalt som et byggeri, der er så stort, at det skal kunne ses fra månen. Tegnet arkitekt Jan Utzon, søn af den verdensberømte arkitekt Jørgen Utzon. Har det været for Afrikas skyld? Nej, det er for lærergruppens skyld, først og fremmest. Hvem er Amdi? Det er klart, altså lærergruppen er Amdi. Altså, det som lærergruppen gør, det gør den jo i kraft af, at Amdi går ind for det eller står for det. Det storslåede byggeri er samtidig håndgribeligt bevis på en kæmpe kursændring inden for Tvinds ulandsarbejde. Indtil begyndelsen af 90'erne er de mange millioner, som hvert år kommer ind via salg af det indsamlede tøj, gået til skoler, sundhedsklinikker og andre velgørende projekter i den tredje verden. Jeg havde masser af moral, mens jeg var i Afrika. Fordi det, der egentlig optog mig mest, det var de der projekter og de mennesker, vi arbejder sammen med hver dag. Altså angolaner og også unge danskere, som kom derned. Og den her del af, hvordan de her pengekasser de fungerede, det var sådan lidt mere sekundært, og det var mere i baggrunden, altså i min hverdag. Men i 1992 modtager Brita Junge en ordre. Nu handler det pludselig om hjælp til Tvind, mere end hjælp til den tredje verden. Hun og andre ledende UFF-arbejdere bliver præsenteret for en femårsplan. Planen går i al sin enkelhed ud på, at der skal sendes millioner og atter millioner af kroner hjem til Tvinds private kasse. Målet var, at det skulle være 5 millioner kroner det første år, og det næste år 10 og 15, 20 og 25 millioner. Og efter flere år som ulandsfrivillig på lommepenge, begynder Brita Junge nu pludselig at få en meget høj løn. En løn, der betales med tøjpenge. Der bruger lærergruppen så FN's lønningssystem til at fastsætte lønningerne på de forskellige projektledere. Så fra at have været frivillig med lommepenge, så begyndte du så pludselig at modtage fuld løn? Ja. Og hvad var den på? Jamen, jeg kan nok ikke helt huske den allerførste lønseddel, men jeg havde rimelig lang anciennitet i Afrika, fordi altså fra 1980 og som landsdirektør, du kan ikke gå ned i løn, så jeg havde en års løn på omkring 60.000 US dollars. Det er så 430.000 kroner. Ja. Fik du pengene selv? Nej, de gik ind i lærergruppens kasse. Altså, det er jo en del af at være i lærergruppen, det er, at du på fælles tid, fælles økonomi og fælles fordeling. Velmenende folk i Danmark og resten af verden smider deres brugte tøj i Tvinds containere. Tøjet sælges både i genbrugsbutikker herhjemme og i Afrika. Men i stedet for at bruge pengene til at støtte folk i den tredje verden, som det låges på containerne, så sendes de retur til Tvind. Suget op som høje fiktive lønninger, og det bliver hurtigt til mange millioner, fordi Brita Junge og mange andre som udlandsdanskere ikke betaler skat. Altså antallet af lønnet personale steg efterhånden, som puljen blev større, ikke? Altså, det var en gradvis overgang. Og på det tidspunkt, hvor jeg holdt, der var alles lønninger ikke afholdt. Så hvis der kom ekstra penge ind, så kunne der være flere lønninger, der blev afholdt, ja. Og flere penge sendt hjem til dem. Ja, lige præcis. Flere tons tøj, flere lønninger i kassen, i lærergruppens kasse. Millioner af kroner er altså skattefrit gennem flere år røget direkte fra Tvinds UFF-indsamlinger til Tvinds egen kasse i Danmark. Og ifølge Brita Junge sker det ofte med kontant afregning. Du har fysisk rejst fra Angola til Danmark med, undskyld modtryk, kufferten fuld af penge. Ja.
Nu fylder dollars ikke så meget som kvarta. Men hvad gjorde du så med pengene, når du kom til Danmark? Jamen, så afleverede jeg dem til Niels Holst på Føderationen. Hvor er det henne? Føderationen ligger i, eller lå i Vejle, og var altså hovedkontor for UFF, i, UFF og Humana i Europa, og blev det så også for projekterne i Afrika. Så du flyver med en kuffert med for eksempel 30 eller 40.000 dollar i kontanter, flyver hjem og giver dem til en mand ved navn Niels Holst. Ja. Og hvad så? Hvad sker der så med pengene? Jamen, så kommer de ind på en eller anden konto. Så ved jeg faktisk ikke så meget mere om, hvad der sker med pengene. Hvor de mange millioner er blevet af, ved kun meget få personer i den øverste Tvindledelse. Men en gennemgang af Britta Junges lønsedler afslører, at pengene er sendt videre til konti i blandt andet Holland og Schweiz. Hvad der er sket med millionerne sidenhen, vil vi gerne have spurgt Poul Jørgensen om. Han er Mogens Amdi Petersens tro væbner og bestyrelsesformand for mange af Tvinds selskaber og fonde. Men Poul Jørgensen har ikke ønsket at deltage i programmet, som man kalder useriøst. Jeg er nødt til at være i hans sko. Det kan jeg godt sige dig. Og han er totalt kold, det er jeg sikker på. Men samtidig sidder du og siger, at han har grund til at være nervøs. Ja, det har han da, fordi hans navn er jo blevet er jo arkitekt i det, ikke også? Og altså det er jo ikke Amdi, der skriver under på nogle juridiske dokumenter. Det er jo Poul Jørgensen og andre. En forespørgsel i Selskabsstyrelsen giver kun et lille indblik i, hvad Tvind har brugt sine mange millioner kroner til. Alene i Danmark ejer Tvinds selskaber og fonde værdier for cirka en kvart milliard kroner. En kæmpe formue, som er grundlagt i en gul spand. Og der kom alle penge ned i, som vi tjente. Vi havde faktisk så stor tillid til, hvad der foregik inde i det fællesskab, vi havde sammen, at der var aldrig nogen, der spurgte til den gul spand. Hvor stor var kapitalbeholdningen? Jeg selv har jeg afgivet al min løn igennem alle de år. Også den arv, som jeg havde. I alt havde jeg regnet ud, jeg har givet over 3 millioner kroner til Tvind netto igennem de år, jeg har været der. Jeg aner ikke, hvordan pengene er blevet brugt siden. Der er ikke en kæft i lærergruppen, der ved det. Undtagen nogle meget, meget få mennesker, hvad deres penge er brugt til. I midten af 80'erne er der ikke længere plads i den gule spand til alle de penge, som hundredvis af lærergruppemedlemmer nu putter i via lønafståelser. Der lavede Amdi det, der hed den selvejende institution Fællesejer, netop for at kunne flytte penge fra den gule spand, købe bygninger til alle de skoler, der skulle udvides, og så have en fondats i Fællesejer, således at ingen kunne eje de bygninger, men at det var noget, som man ejede i fællesskab. Men omkring 1980, samtidig med, at millionerne begynder at rulle ind i selskaber og selvejende institutioner, får ordet fælles nu en helt anden betydning. Der var der et møde på Grænsted, i bygningerne i Grænsted, hvor Agne Petersen fremlag, at det var for farligt for andre mennesker at få indblik i vores økonomi. Af sikkerhedsgrunden, så ville det, eller hvad skal man sige, han sagde, at det var for farligt, hvis andre mennesker fik indblik i, hvor stor en økonomi vi havde. Det kunne bruges til noget forkert, sagde han. Og derfor var det meget bedre, hvis der var nogle få, og dermed var i hvert fald han impliceret, som kunne styre økonomien, fordi så er vi andre fri for at tænke sig engang, hvis nu er der nogen andre, som skulle bruge vores penge, viden om vores penge til noget. Og det betød så, at fra den tid blev der aldrig nogensinde holdt møder omkring økonomien. I dag har Fællesejer ejendomme og andre værdier for over 150 millioner. Opkøbt, uden at lærergruppens medlemmer er blevet spurgt. Selv ikke bestyrelsesmedlemmerne i Fællesejer får indsigt eller medbestemmelse over, hvor millionerne flyttes hen. Jeg kunne ikke læse de budgetter, som det her det handlede om. Det var jo mange millioner. Hvor mange? Jamen, vi sad jo tit og snakkede om at købe bygninger for 14-15 millioner og investere i et skib til 6 millioner. Så snakkede vi om fremtidsplaner med at købe nogle af de store kyststeder rundt omkring Danmark for mange, mange millioner kroner, ikke? Men det vil sige, at du er med til at udkende et budget, som du ikke kendte noget som helst til? Det må jeg ærligt tilstå her. Det var jeg. TV2 Doc har gennemgået mere end 5.000 interne Tvind-dokumenter. Mange er udleveret af de danske myndigheder, som forgæves har forsøgt at trænge til bunds i organisationens vidt forgrenede økonomi.
men vi har samtidig fået fat i stakkevis af hidtil hemmeligholdte papirer. En sammenligning af de to bunker afslører endnu et eksempel på, hvordan Tvind gennem en nøje gennemtænkt plan trækker så mange millioner som muligt ud af statskassen og lader pengene forsvinde ind i Tvindepedets institutioner og fonde. Jamen det er da en dejlig fond, så at sige, der støtter humanitære formål, miljømæssige forhold og forskning. Så det er da et pænt og ordentligt formål, andet kan man da ikke sige, indlændingsvis i hvert fald. Hvis Tvind og Poul Jørgensen kom og bad dig om hjælp til at skabe det system, som jeg har præsenteret dig for, hvad vil du så sige? Jeg vil sige, så skal vi omgående gå til skattevæsenet og søge at få tilgivelse og få sagen på plads. Det vil du ikke røre ved med en ildtang? Jo, men det skulle for at være rigtig pokkende mennesker ud af superdagen. Som ville udtrykke det. Den fond, som Tommy V. Christiansen taler om, er Tvinds såkaldte Fonden til Støtte for Humanitære Formål, til fremme af forskning og til beskyttelse af naturmiljøet. Siden 1987 har fonden modtaget og bevilget over 60 millioner skattefri kroner til rene Tvind-projekter. Altså jeg vil sige på den måde, at hvis jeg eller en af mine partnere var inde og medvirke til det arrangement, stadigvæk under den klare forudsætning, at de oplysninger for forelagt er fuldstændig korrekte. Hvis nogen her fra firmaet var inde og rådgive og medvirke, hvis de var bevidste om, hvad der foregik, jamen så blev de fyret her fra firmaet. Tvinds Humanitære Fond er blot endnu et bevis for den udnyttelse af det danske skattesystem, som bliver sat i værk allerede i 1982 i den såkaldte Fonden til Almene Formål. Altså det var det, Amdi han sagde, men hvorfor skal vi give penge til en stat, der forsøger at kvæle os? Lad os beholde pengene selv. Og der findes en lov, der gør, at vi kan gøre det. Så vi lavede en lov, ikke også? Vi giver 80% af vores indtægt til en skattefond. Så det vil sige, at vi kunne selv søge om pengene bagefter og få dem. Ansætte andre lærere, eller hvem det nu kunne være, som så kunne tjene pengene til den fælles økonomi. De kunne så være medlemmer af den samme fond, betale 80% af, hvad de tjente tilbage i fonden, når pengene kører i ring. I 1986 opdager Folketingets Tvinds åbenlyse udnyttelse af fondsloven. Derfor vedtager man en ny lov, hvor det nu kun er muligt at indbetale 15% mod tidligere 80% af sin indtægt skattefrit til en velgørende fond. Samtidig præciseres det i loven, at fonden kun må donere penge til humanitære formål, forskning og til beskyttelse af naturmiljøet. Amdi indkalder os til et møde og fortæller om hele forløbet her, hvad der er sket, hvordan vores muligheder for at bruge den såkaldte almene fond er nu ikke eksisterer mere, og siger, okay, men nu har vi fundet en løsning. Vi har lavet en ny fond. Den nye lov tillader kun aktiviteter til fremme af humanitære formål, frem af forskning og beskyttelse af naturmiljøet. Og hvad tror I, vores nye fond hedder? Til han og kigger ud på forsamlingen der. Så det kan vi... Hvad må den hedder? Den hedder loven til fremme af forskning, beskyttelse af naturmiljøet og humanitære formål. Det hedder fonden. Det er en direkte afskrift af loven. Så hvad tror I nu, ministeriet siger, når vi har sendt ansøgning ind om at få godkendt en fond til de formål? Der var ikke noget at gøre. Der sidder sådan en lille gnom inde i et ministerium, fortæller om det ikke også, og kan ikke gøre noget. Og vi lå jo alle sammen og flækkede og grin. Det var jo skideskægt. Nu iværksætter Tvind en større plan for at sluse de mange skattefri millioner ind i egen kasse. Fonden er på plads. Nu skal man have et forskningsinstitut at sende pengene videre til. Instituttet får navnet IFAS. Og Amdi sagde, at vi laver det på engelsk, så kan de her byråkrater inde i København, først og fremmest så kan de ikke læse det ordentligt, og det simpelthen bliver for meget for dem at beskæftige sig med det. Så vi laver det på engelsk. Vi kalder det Institute of Scientific Research and Applied Sciences. Så det gjorde vi så. Det lød jo skideflot. Der havde vi jo vores fine institut der, som ikke havde nogen bygninger, ikke havde nogen ting andet end en bestyrelse. Og IFAS skulle så uddele penge til forskningsprojekter. IFAS får adresse her på Skorkavej i Ulfborg.
ovenikøbet samme adresse som den humanitære fond og mange andre institutioner samlet omkring møllen. Både fonden og IFAS bliver stiftet af Tvinds egne medlemmer, med eller uden deres viden. På det tidspunkt der havde jeg ikke nogen anelse om det. Jeg har, lige så vel som alle andre, der var i lærergruppen på det her tidspunkt, blevet informeret om, at der var sådan en organisation, og der var de her forskellige ting, og haft en opfattelse af, eller har stadigvæk en opfattelse af, at det, der var baggrunden for at lave IFAS, jamen det var for, at man kunne bruge, kan man sige, nogle af de penge, som jeg tjente, til at det kunne gå ind i sådan en fond, og dermed kunne lave nogle flere projekter og nogle flere ting, som ind i det hele den her sammenhæng kunne være til gavn for nogle andre mennesker rundt omkring i verden. Som noget af det første beslutter Tvinds Humanitære Fond at støtte deres eget institut, IFAS, med penge til et projekt kaldet Global Research. Såkaldt forskning til lands og til vands, blandt andet på Tvindskibet Store Claus. Og så kørte vi ellers rundt i biler og sejlede med skib rundt omkring i Centralamerika, Panama, Costa Rica, Nicaragua, hele vejen op til Mexico, Guatemala, Belize, og fandt folk, der var i gang med forskellige projekter. Alle mulige forskellige projekter, lige fra landbrug, fiskeri til teknologi. Så skrev jeg så en ansøgningsskema på producentens vegne. Og så viste jeg ham det, og sagde, åh ja, det ser meget godt ud. Og vi fik jo så satte vi hans bankkonto, advokat og så videre på. Så ansøgningsskemaet, det så ud som om det kom fra alle de her forskellige folk rundt omkring i Central- og Sydamerika. Det var faktisk også, der havde skrevet det hele. Efter 9 måneder ombord opdager flere af de såkaldte Tvind-forskere på skibet Store Claus, at det overhovedet ikke drejer sig om forskning eller hjælp til den tredje verden. Projektet er ren kamuflage for at spare millioner af kroner i skat. Hvorfor lavede vi alt det her? Og der var vi fandt ud af, at grunden til, at vi lavede det, var, at vi skulle kunne bevise, at der var brug for den fond, som gav pengene. Så hvis nu, at nogen kom og spurgte og sagde, jamen hey, I har jo aldrig nogensinde forsket i noget som helst andet, eller fundet ud af, om der rent faktisk er brug for det, så kunne vi spække en stavl af ansøgninger fra senor González i Colombia og så videre på bordet, og vi sige, der har vi ansøgningerne. Vi fandt så ud af, at alle de her folk, vi har snakket med, de hørte aldrig nogensinde mere fra IFAS. Vi sendte ansøgningerne afsted, og det var det. Der kom aldrig noget svar tilbage. Der kom selvfølgelig aldrig nogen penge. Det havde aldrig nogensinde været meningen, der skulle komme nogen penge. Hele vores projekt var en stor kamuflageoperation. Da Tvindledelsen i Danmark opdager, at der er problemer på skibet, skrider man til handling med det samme. Hjemmefra, der kom beskeden. Og helt sikkert helt fra toppen fra ham, det ikke også. Hey, det er sgu for farligt nu. Det kunne ende med, at vi skyder os selv i foden, i stedet for at vi faktisk hjælper os med det projekt. Men nu har vi så også lavet 9 måneders såkaldt forskning rundt omkring. Derfor så kan vi godt stoppe det nu. Skibet Store Claus bliver omdøbt til Return of Marco Polo. Det indgår i det næste forskningsprojekt, som Tvinds Humanitære Fond støtter med 13 millioner. Reelt dækker projektet over en produktion af Tvind TV-programmer, produceret af Tvind Folk, på et Tvind skib og sendt på en Tvind TV-station i Norge. Vi lejede et skib. Ejerne af skibet, det var os selv. Det vil sige, nu har vi allerede fået penge tilbage for at leje skibet. Pengene var kommet ud af fonden, betalt skibsleje og tilbage i vores egen kasse. Så skulle man have forskere. De skulle have forskerløn. Der var 2 af os, der havde læreruddannelse. Resten havde enten ingen uddannelse eller en eller anden mindre uddannelse. Ikke også? Vi købte udstyr, tv-udstyr, fra os selv. Ikke også? Det vil sige forskningspenge, der skulle bruges til forskningsprojektet, betalte for at købe udstyr, som vi allerede havde købt, men ikke for forskningspengene. Det vil sige, at vi igen kanaliserede pengene tilbage i vores egen kasse. Civilretsdirektoratet står for tilsynet med humanitære fonde. Den dag i dag forsøger de stadig at finde ud af, om der overhovedet er tale om forskning i IFAS. Formanden for Tvinds Humanitære Fond, Poul Jørgensen, har meddelt direktoratet, at man desværre ikke længere ligger inde med de IFAS-ansøgninger, som har udløst 13 millioner kroner til tv-projektet.
Ifølge brevet her fra Poul Jørgensen til Civilretsdirektoratet, kan man ikke stå inde for, hvad IFAS har brugt pengene til. Selvom både IFAS og den humanitære fond er rene Tvind-foretagender, oven i købet med samme adresse. Poul Jørgensen meddeler i brevet, at de pågældende ansøgninger er blevet brændt. Det synes jeg næsten er sjovt, faktisk. hvis et forskningsinstitut, et universitet her eller i andre lande, gik hen og brændte deres ansøgninger eller deres forskningsresultater. Det var da heldigt, ja. Faktisk har kopier af alle de projekter. Og ansøgningerne osv. Jeg har faktisk kopierne. Det tog jeg med mig fra Marco Polo, så jeg havde lidt minder om, hvad vi gik og lavede. Så altså, hvis der er nogen, der vil kunne tænke sig at kigge lidt på dem, så har jeg dem så. De ville kunne læse, at for det første, der var ingen forskning. I videnskabelig forstand overhovedet ingen forskning. Og for det andet ville de kunne se, at der var tale om en pengevaskemaskine. Der var en tale om en måde, hvorpå penge, der ellers skulle være blevet betalt i skat, ville blive så betalt til os, og vi ville så betale dem tilbage til os selv som lønninger. Hvis det er rigtigt, så har bestyrelsen jo et personligt ansvar over for fonden, og så vil jeg mene, at der er gode muligheder for at få dem tilpligtet og tilbagebetale i 60 millioner. Det har de nok ikke sådan lige ved hånden, men dybest set, så er det problem nummer to, kan man sige. Så du siger, 60 millioner skal betales af egen lomme? Af egen lomme, ja. Den danske skatteyder betalte for os der. De betalte for os, jeg tog derover og filmede stedet. Ikke alene betalte for, at jeg producerede filmen, de betalte også for, at tv-stationen sendte den. Trods årlange kampe med Tvind og den humanitære fond, ønsker hverken Civilretsdirektoratet eller Told og Skat at udtale sig i den konkrete sag. Vi er derfor gået til en af Danmarks mest ansete eksperter på fondsområdet. Mange af projekterne de vedrører så udbetalinger til et almenvelgørende, et almennyttigt formål i udlandet. Og der er der også selvfølgelig nogle spilleregler, fordi man skulle gerne være nogenlunde sikker på, at pengene så går til de formål, som man uddeler til. Det har Tvinds Humanitære Fond taget højde for. Oversigten her viser, hvordan pengene kanaliseres til Tvind-projekter over hele verden. Når man kigger personerne efter i de enkelte selskaber, afsløres der et omfattende navnesammenfald. Millionerne går altså i cirkulation mellem en lille gruppe Tvind-medlemmer og selskaber. Og fondens formand, Poul Jørgensen, har oven i købet fået flere af projekterne godkendt af en af landets mest ansete fondseksperter, nemlig O. Michelsen. Jeg tror, det er en 5-6 gange, han er kommet på besøg hos mig, ovenkøbet i et privat hjem, hvor vi har siddet og diskuteret forskellige projekter. Jeg oplever ham som en særdeles intelligent person, som jeg tror, han ved egen interesse var interesseret i at få nogle informationer, for at altså undgå måske, at man efterfølgende får en sag på nakken. Men enten har Poul Jørgensen ikke lyttet ordentligt efter, eller også har han ikke fortalt hele sandheden. Er du klar over, at i samtlige de projekter, som har modtaget penge, der sidder der Tvind-medlemmer? Nej. Det var du ikke blevet forelagt? Overhovedet ikke. I nogle af de projekter, som Ove Michelsen har godkendt, uddeler den humanitære fond penge til to franske selskaber. I selskaberne sidder der danske medlemmer af Tvind, som så igen sender pengene videre til fiktive Tvind-projekter. En forespørgsel hos kreditoplysningsfirmaet Ibis International afslører, at de franske selskaber enten ikke eksisterer eller kun er rene postadresser. Derfor advares det på det kraftigste mod at handle med disse selskaber. Ja, okay. Hvad skal man sige til sådan en som den? Jamen altså, hvis det er tilfældet, så er det helt åbenbart, så vil uddelingen ikke være fraværsberettiget. Men altså, som sagt, at det har jeg naturligvis ikke haft nogen som helst kendskab til. Og der er ikke nogen tvivl om, at selvfølgelig er det ulovligt, og selvfølgelig kan det føre til en straffesag. I de ansøgninger, som Tvinds franske skuffeselskaber skriver til Tvinds Humanitære Fond, følger man Mogens Amdi Petersens bud om at skrive på engelsk for at forvirre de danske myndigheder. Desværre glemmer man ofte at tage højde for, at æ, ø og å ikke findes på engelsk. Det sker oven i købet, at to breve, dateret samme dag fra samme afsender, har hver sin stavemåde.
så virker det jo højst besynderligt, at to danskere, de går og snakker engelsk eller fransk indbyrdes, og skriver engelsk eller fransk indbyrdes, hvis der ikke andre skal have kopier af de breve. Og især ikke, hvis det eneste skal have kopier af den, det er til dokumentation overfor dansk skattevæsen. Så kan man få mange tanker der, det er klart. Meget tyder altså på, at hele fondens bestyrelsesarbejde er ren masseproduktion. Der er et gevaldigt rod i referaterne. Adskillige gange skriver folk under, selvom de ikke har været der. Eller også har de angiveligt været der, men ikke skrevet under. Man kan sige, at man har haft et rimelig felt i forhold til disse her protokoller. Helt galt bliver det for en mand ved navn Sten Byrner. Han indtager en meget høj position i Tvind. Af dokumenterne fremgår det, at han den 1. oktober 1990 angiveligt er hele to steder på én gang. Han sidder som sekretær i fondens bestyrelsesmøde i Grindsted, mens han samtidig sidder i Paris og stifter et af de franske selskaber. Endelig er han også ansøger på et af de projekter, som er dateret 1. oktober 1990. En ansøgning, der i øvrigt udløser 2,5 millioner. Det, man selvfølgelig kan undersøge lidt over, det er hans meget hurtige mobilitet fra den ene lokalitet til den anden. Og selvfølgelig er det altid betænkeligt. Det er jo helt klart, det er betænkeligt. At nogen har flere kasketter på. Og især er det jo betænkeligt, hvis det er således, at disse organisationer, han repræsenterer, kun har proforma eller dækadresser, det er klart, så bliver det meget betænkeligt. TV2 Doc har flere gange været i kontakt med Sten Byrner, men han har ikke haft lyst til at blive interviewet. Tvinds Humanitære Fond har gennem årene uddelt mere end 60 millioner kroner til såkaldt forskning eller humanitært arbejde. Kendetegnene for alle projekterne er, at de er rene Tvind-projekter. TV2 Doc er ovenikøbet i besiddelse af adskillige dokumenter fra lokale myndigheder over hele verden. Enten kender de ikke projekterne, eller også har de aldrig givet tilladelse til dem. Hvorfor har Told og Skat ikke foretaget sådan noget? Og dertil kan jeg kun sige, det forstår jeg heller ikke. Det forstår jeg slet ikke. Altså, vi er blandt de tre største her i Norden på skatteområdet, inden for advokatbranchen, som er meget bekendt i hvert fald. Og jeg kan ikke pege på én sag, hvor der ikke i sådan et tilfælde her også rejser spørgsmål om strafferet. Mere end 300 lærergruppemedlemmer i Tvind har i blind tillid til fællesskabet bundet sig til i 12 år at skyde 15% skattefrit af deres indkomst i den humanitære fond. Millionerne er administreret af en lille snæver kreds, som så har sendt pengene i cirkulation i Tvind-imperiet. Men ikke alene kan Tvind-toppen komme til at stå til ansvar. De mange medlemmer, som har trukket millionerne fra i skat, risikerer også at blive ramt. Og det vil i den sidste ende betyde hele Tvind-imperiet. Hvis de har sagt, nu laver vi de her fradrag. Vi ved godt, at pengene bare kører i cirkulation. Pengene går slet ikke til de her formål. Så vil der over et spørgsmål om strafferet for de enkelte medlemmer. For det er ikke kun bidragsyderen, det er også bestyrelsen i fonden og stifterne af fonden. Det er jo så at sige alle, der har medvirket til det her. Fordi dansk ret er indrettet således, at den, der holder stigen for tyven, han medvirker også til indbruddet. Altså, hvis jeg nu skulle føre en sag her på Vejnefonden, så ville det udtage stævning ikke kun mod bestyrelsen, men der også mod Tvind som sådan. Og hvis jeg vinder sagen, det tør jeg selvfølgelig ikke udtale mig om, men med de oplysninger, der ligger her, ja, så vil jeg udtage stævning mod hele forsamlingen, så at sige. Men spørgsmålet er, om Mogens Amdi Petersen og resten af Tvind-ledelsen i den sidste ende overhovedet bekymrer sig om 300 danske medlemmers ved og vel. Altså, hvis man skal sige det helt groft, så er de da totalt ligeglade med Danmark som sådan. Danmark er kun en lille brik i et meget, meget stort spil. Han er kultleder, og så opdager man efterhånden det, jeg så opdager specielt efter, særligt efter jeg er gået ud af lærergruppen, at jeg har været medlem af en kult. Han er et meget stort magtmenneske. Han elsker sig selv og sine egne idéer allerhøjst i denne her verden. Og der skal ikke være nogen, der kommer og siger ham imod. Og det var så at sige 15 års arbejde sammen med og engagement. Det var bare færdigt sådan der. Historien om Tvind-imperiet fortsætter om 14 dage, mandag den 4. september 2040 her på TV2. Hvad jeg mener, man får ud af at være på skolerne, det er, at man får hamret nogle ordentlige, saftige pæle ned i sit personlige fundament. Mogens Amdi Petersen er i dag en levende myte.
I mere end 20 år har Tvindimperiets grundlægger og ene hersker holdt sig skjult for omverdenen. Jeg tror, han nyder tilværelsen. Jeg tror, han har erobret verden. Han er kultleder, og så opdager man efterhånden, det er så opdaget særligt efter, at jeg er gået ud af lærergruppen, at jeg har været medlem af en kult. Manden har skabt et system, hvor de, der mister troen på fællesskabet, må stikke af midt om natten. Ja, of course, I was a little bit afraid. I mere end 30 år har den store leder tryllebundet hundredvis af danske tvindmedlemmer ind i et system, hvor Amdi er fællesskabet, og fællesskabet er Amdi. Mogens Amdi Petersens første idé om det stærke og alternative fællesskab bliver første gang afprøvet i 60'erne her i huset på Hunderupvej i Odense. Han var jo tidlig ude. Hunderupvej, huset på Hunderupvej, det var jo vel et af Danmarks første kollektiver. Det indtryk, jeg har af ham, var en person, som rendte rundt med sit skæg og sin store islandske sweater og var altid meget aktiv. Og havde sådan en meget en smittende udstråling, næsten karismatisk udstråling. I huset springer der et fællesskab om galleri, forfatteraftener og politiske debatmøder. Men trods fællesskabet skiller husets ejer og leder sig ud fra mængden. Amdi var meget lukket omkring sit privatliv. Jeg ved, at han var knyttet stærkt til sin mor, og at forældrene jo blev skilt på et tidspunkt, og om der har været noget bitter eller vrede i den forbindelse, det ved jeg ikke. Det var ikke noget, vi talte meget om. Altså det eneste og det tætteste, jeg er kommet på personen omkring hans fortid, var, at han fortalte, at han havde på et eller andet tidspunkt i gymnasiet været meget forelsket, og det var så holdt op, den forelskelse, eller hun havde forladt ham eller sådan noget. Men i hvert fald var hans reaktion, sådan som beskrevet, at han sådan lukkede sig lidt inde og blev utrolig læsende, altså hvor han blev ekstremt fokuseret på at suge viden til sig i en periode af et år eller to eller sådan noget. Det er også omkring denne periode, at Amdi begynder at tale om at rejse jorden rundt og besøge den tredje verden. Allerede på det tidspunkt er der ikke plads til ham i det etablerede danske system. I 1965 mister han sit job som lærer på Krogårdsskolen i Odense på grund af sit udseende og opførsel. Det er lærerens udseende, hans uortodokse og mærkelige fremtræden, altså langhåret med et kraftigt skægvækst, og også hans påklædning har man altså ikke kunnet godtage. Og få år senere får Amdi så en idé om en alternativ læreruddannelse, det såkaldte Det Nødvendige Seminarium. Ideen bliver undfanget, da han står her på køkkenbordet i den gamle Rudbøl skole i Sønderjylland, omgivet af gode venner i et kollektiv. En af de første visioner om et bedre samfund, som der siden kommer så mange af. Altså Amdis visioner, det er ligesom åbenbaringer. Altså, du må forestille dig, alle de her medlemmer, lærere af den ene eller anden type, blev kaldt til et møde. Og Amdi holder en 6-timers tale om en ny linje af arbejde, der skal foregå, om en ny måde at tænke på et eller andet på. Det er ligesom en åbenbaring. Det er ligesom sådan nærmest sådan en religiøs oplevelse, uden en gud i den forstand. Men bestemt med en præst, ikke også? Få timer efter sin åbenbaring på den gamle Rudbøl skole, stiller Amdi i stuen hos den daværende rektor for seminariet i Tønder. Amdi har brug for hjælp til at skrue en ansøgning og en uddannelsesplan sammen. En ansøgning til undervisningsministeriet, som skal statsgodkende det nødvendige seminarium. Og her var en mand, der ville lave samfundet om og havde viljen til det. Og et system at bygge på. Jeg havde godt på fornemmelsen, at jeg spillede en vis rolle som formidler mellem det eksisterende system og det amtiske system. Men han gik jo langt videre, end jeg var klar over. Efter besøget hos Hans Hedeløkke går det stærkt med planerne om det nødvendige seminarium. Ansøgning og undervisningsplaner ryger sted til ministeriet. Underskrevet af Mogens Amdi Petersen.
med et imponerende sving, der ligger langt fra andre ydmyge underskrifter fra hans hånd på den tid. Men bag netop denne underskrift gemmer sig Amdi Petersens foragt for det eksisterende system. Da hans underskrift, som han tegnede på papiret, var en røv med ører. Altså, det er jo, altså, hvis man tænker over det, så er det en finger til hele systemet, ikke også? Og hvorvidt du egentlig er en røv med ører, det kan man gøre på sig selv, når man kigger på den, men altså, bare det faktum, at vi kunne sidde og grine af, at hans underskrift, det var en røv med ører. Det viser den fanden i voldskhed der. Altså, den sang, vi sang, da godkendelsen kom, ikke også? Hurra for de danske liberale, nu har de dummet sig igen, nu har de selv gravet graven til deres egen undergang. Den skrev vi jo fandme naivt, som vi var. Naivt, som vi var, skrev den i vores sangbøger. Senere blev vi nødt til at destruere alle sangbøgerne. Fordi vi opdagede, hvor eksplosiv teksten rent faktisk var. Da det nødvendige seminarium, DNS, bliver statsgodkendt, køber Amdi og hans følge et område ved Ulfborg i Vestjylland. Og de første elever går straks i gang med at bygge deres egen skole. På grunden ligger der en gammel gård ved navn Tvind. Den kommer senere til at lægge navn til hele skolesamvirket. Senere bygger eleverne Tvinds varemærke Vindmøllen, der på det tidspunkt er verdens største. Det praktiske har vi jo taget ind i det og sagt, det er en væsentlig bestanddel af at begribe omverdenen. Det er at være med til at forandre den. Du kan jo se vindkraft, du kan jo se bygninger, du kan jo se vores kloakker har vi jo taget fat på og sagt, at det at være med til at forstå og lære om verden, i høj grad tager sit udgangspunkt i at være med til at forandre den. Ordet Tvind betyder også tvedelt, og det skal mange år senere vise sig, at Tvindimperiet er en organisation med to vidt forskellige sider. Det aner det første hold studerende indtid om tilbage i 1972. Alle mulige idéer havde vi jo, og vi ville gerne med til at påvirke samfundet i en retning, som vi synes ville være god for os, de mennesker, som havde det skidt, både i Danmark og udlandet. Vi vidste jo ikke, at da vi kom dertil, at vi skulle være et slags fortrop for Tvind, Amdis fortrop. Når jeg har en mening om tingene, så er den bygget op på, at jeg fik mulighed for at lære på mange andre måder end den, der lige var knyttet til, at man skjulte ansigtet i en bog. Senere kommer hundredvis af unge danskere til med samme gode intentioner eller eventyrlyst. Enten på det nødvendige seminarium eller den rejsende højskole. Det følger rundt i luften med skældsord, som det etablerede samfund og det materialistiske karriereræs og sådan nogle ting. Og jamen, som ungt menneske, så er jeg jo lidt modtagelig for den slags. Så jeg synes ligesom, nu skulle jeg prøve noget alternativt. Og der var Tvind jo som noget alternativt dengang. Det var en hel masse unge mennesker, som kører de store busser ud i den store verden, og jamen, jeg synes, det var spændende. Vi skulle køre i bus til Indien og hjem igen på 4 måneder, og det synes jeg bare, det lød så godt. Det kunne jeg næsten ikke lade være med. Ja, jeg har været både i Asien og Mellemøsten og Sydamerika i løbet af et halvandet års tid. Altså, der sker en række ting igennem den uddannelse, som gør, at jeg bliver ret meget hængt op på den tanke omkring at hjælpe folk i den tredje verden, som ikke har det godt. Men da først eleverne er kommet ind på Tvinds mange skoler, begynder Mogens Amdi Petersens pædagogik at afsløre mere end blot uddannelse og hjælp til en bedre verden. Hvad jeg mener, man får ud af at være på skolerne, det er, at man får hamret nogle ordentlige, saftige pæle ned i sit personlige fundament. Der begyndte langsomt at komme meget mere opdragelse med ind i det. Det gik sådan på ikke at være for borgerlig, ikke at tage for meget hjem, mere arbejde på de sager, vi var i gang med, og det gik på at lave noget i fællesskab. Det var det, man kom længst med. Og så gradvist kom der flere og flere små taler, både fra vores lærer og fra Amdi. Amdi var jo en central person i de 4 år, jeg gik på seminariet. Efterhånden, som vi fik flere og flere ting sat i system, og opdagede, hvilke ret store kræfter vi havde, når vi lagde dem sammen, så kunne vi også sige, vi kunne blive en kraft i samfundet. Vi kunne blive en ledende kraft i samfundet.
På det tidspunkt, der sagde vi sådan, det var nok en joke på en vis måde, ikke også? Men på den anden side, så lå der også noget alvorligt bag i det. År 2007, det var det tidspunkt, hvor samfundet ville skifte, ikke også? Det var på det tidspunkt, hvor folket ville få magten, ikke også? Mogens Amdi Petersen har altså en vision om, at verden vil ændre sig radikalt om små 7 år. På det tidspunkt vil Tvinds lærergruppe være så magtfuld, at man kan få verdenspolitisk indflydelse. Det bliver nok brugt som en slags måde at sige, okay, vi kan sgu gøre det, vi kan tage samfundet, vi kan overtage samfundet, ikke også? Og altså, der er jo, altså, der mangler, der er jo lige et stykke vej, før det rent faktisk kommer til at ske. Tvinds stærke fællesskab gør, at man meget hurtigt breder sine skoler ud over hele Danmark, bygget af Tvind-elever og lærere på byggeweekender. Men samtidig begynder fællesskabet nu at opføre sig, som om det er ufejlbarligt. Hvis man har sat sig for at bygge en svømmehal på en weekend, så skulle den bygges, og det skulle være færdigt. Og hvis man så ikke var færdig kl. 12 om aftenen, så jamen, en halv time før, hvor alle kunne se, at vi ikke kunne blive færdige, så blev det jo så diskuteret, hvad skulle vi så gøre? Vi skulle jo være færdige. Og der har jeg så oplevet et par gange, at der kom forslag om, at så satte vi bare tiden i stå. Så var klokken 12, og det blev den ved med at være, indtil vi var færdige. Og så byggede vi indtil klokken 3, 4, 5, 6 stykker om morgenen, og så når vi var færdige, så var klokken 12 stadigvæk, og så fejrede vi, at vi havde nået det inden for tiden, og at målet var nået. Da Mogens Amdi Petersen i 70'erne først står med sit nødvendige seminarium og den rejsende højskole, begynder han nu at rekruttere folk til lærergruppen. I Amdis øjne, så er lærergruppen forud for sin tid. Det vil sige, at den organisationsform finder ikke sin lige noget sted på jorden. Han har fortalt på forskellige møder, at han har været ude og undersøge forskellige revolutionære grupper rundt omkring i verden, for at se, om ikke der var nogle grupper, der kunne ligne lærergruppen, og som lærergruppen kunne få et samarbejde med. Og han er opgivet, fordi der findes ikke noget tilsvarende noget sted i verden. Og efter hans opfattelse, jamen så er lærergruppen så langt forud for sin tid, men om 20, måske 50 år, jamen så har menneskeheden indset, at den måde at organisere sig på, og den måde at arbejde på, som lærergruppen gør i dag, at det er den rigtige måde. Og på det tidspunkt der, jamen så har vi så også løst alle problemer i verden. Så er der ikke sult, der er ikke krig, der er ingen problemer. Det var eliten, eller det var dem, som blev ved til den bitre ende. Det var dem, der førte visionerne til enden. Det var dem, der ikke gav op. Det var dem, der stod sammen i tykt og tyndt. Så man havde i hvert fald en meget klar fornemmelse af, at hvis man sagde ja til det, så sagde man ja til et eller andet stort. For at blive optaget i lærergruppen, afgiver man 3 løfter, formuleret af Mogens Amdi Petersen. Det første er fælles tid. Fælles tid, det betyder, at man i den forstand fraskriver sig sin ret til selv at bestemme over den tid, man har. Når man fra man stopper om morgenen til man går i seng, så har det, man har lavet, det er i et stort træk været aftalt. Det går op for en, at det er som du siger, altomfattende. Det er altomfattende. Der er ikke tid til noget som helst andet, end det, som man sammen bestemmer. Så der er det lige pludselig, at der nogle gange opstår konflikter, ikke også, for med familieforhold, familieting og så videre, ikke også. Og der må jeg nok sige, at jeg selv var en af de sådan mere, og det var måske derfor, jeg så senere kom tættere på nogle af de mere centrale ting, vi lavede. Ikke? Der var jeg nok en af de mere sådan hårde Tvinds soldater. Fællestid betyder altså, at Tvinds lærergruppemedlemmer knokler døgnet rundt. Næste løfte er fælles fordeling. En fordeling, der reelt kunne varetages af Mogens Amdi Petersen. Pludselig så kan den partner, man eventuelt har fundet, blive bedt om at lave en anden arbejde, og så er man egentlig underordnet. Fordi når man har været i lærergruppen i mange år, så har man det, man kalder et vist politisk niveau. Det betyder, at man underordner sig de der private småtanker om kærlighed, familieliv, børn, alt sådan noget pjat der. Det underordnes fuldstændig lærergruppens krav og behov.
Så man er vant til bare at sige, jamen okay, jeg skal lave noget andet, så vi må jo så skilles nu. Det har jeg set i masser af tilfælde. Ja, fordi hvis... Ellers så kom vi jo til at gå og tænke lidt for meget over vores egen situation, hvis ikke vi bliver holdt til hele tiden. Altså det mener jeg er en vigtig del af deres strategi, det er simpelthen at holde folk så fuldt beskæftiget, så de ikke får tid til at overveje deres egen situation og tænke på deres fremtid, deres alderdom osv. For det tredje siger medlemmerne af Tvinds lærergruppe ja til fælles økonomi. De penge sparer vores lærergruppe sammen. Altså, hvor mange er det? Vi er en gruppe på omkring et par hundrede, og det foregår sådan, at hovedparten af os får løn, og den løn, den kommer ind til hver især af os. Så betaler vi skat, og så ryger pengene ind i en fælles pulje. Så får vi os føde, klæde, hus og hjem, som det hedder, altså det, vi har brug for. Og det, der så bliver tilbage, det er opsparingen. Vi havde en gul spand. Det er den måde, jeg bedst kan forklare det på. Og der kom alle penge ned i, som vi tjente. Vi havde faktisk så stor tillid til, hvad der foregik inde i det fællesskab, vi havde sammen, at der var aldrig nogen, der spurgte til den gule spand. Hvor stor var kapitalbeholdningen? Tvinds gule spand er i dag vokset til et milliardimperie i mere end 40 lande. Penge hentet hjem via lærernes lønafståelser og udnyttelse af skattelovgivningen. Milliarderne er blandt andet investeret i bygninger, skibe og kæmpe farme. Det hele er ejet i et edderkoppespind af fonde og selskaber, blandt andet fælleseje. Jeg tror, det var allerede først i 80'erne, der lavede Amdi det, der hed den selvejende institution fælleseje, netop for at kunne flytte penge fra den gule spand. På et tidspunkt giver Amdi besked til Vivi Vendelbo om, at hun skal være medlem af bestyrelsen i fælleseje. En stilling, hun meget hurtigt opdager, kun handler om at skrive under på dokumenter, uden at stille spørgsmål. Jeg kunne ikke læse de budgetter, som det her det handlede om. Det var jo mange millioner. Hvor mange? Jamen, vi sad jo tit og snakkede om at købe bygninger for 14-15 millioner og investere i et skib til 6 millioner. Jeg havde det meget dårligt på møderne og begyndte at få sved på panden og sommerfugle i maverne inden møderne osv. Altså, jeg var, om ikke det var helt bevidst for mig, så var det i hvert fald ved at komme rimeligt op til overfladen, at her foregik noget, som ikke var i orden. For Amdi handler det nu om at holde sammen på fællesskabet med alle midler. Og på de store fællesmøder går det op for lærergruppen, at de ikke alene har sagt ja til fælles tid, fælles fordeling og fælles økonomi. De har også sagt nej til at stille krav eller spørgsmål. Det kammeratskab, som man snakker om i lærergruppen, det eksisterer overhovedet ikke, når det kommer til stykket. For det øjeblik, hvor man begynder at rejse en tvivl, eller noget, som stiller tvivl ved ledelsen, det vil sige om det er Petersen, noget, der rejser tvivl omkring nogle af de principper, som Tvind hylder, så har man risiko for at stå i en situation, som er meget alvorlig for en personligt. Da Sten Højstrøm i 1996 begynder at give udtryk for, at han har mistet troen på hele Tvind-systemet, er Amdi straks over ham. Så på et tidspunkt siger Amdi til mig, om jeg ved, hvad man kalder sådan en som mig. Sådan som hele stemningen var, så var jeg ikke tvivl om, hvad han mente. Så derfor, ja, jeg er en forræder. Det kan jeg godt, altså, du har ikke set at misforstå. Så siger han, ja. Ved du, hvad man gør med sådan nogen som dig? Ja, sagde jeg. Dem skyder man. Ja, sagde han. Du kan være glad for, at det gør vi ikke i lærergruppen. Jeg selv er også blevet udsat for mange ting. Hvad har du oplevet med ham? Jamen, at blive nedgjort i et møde, blive gjort til grin. Hvor andre synes, man er egentlig latterlig. Det er han mester i at få til at fungere sådan nogle holdninger. Kan du huske, hvad han sagde til dig? Ja, det kan jeg godt, men det vil jeg ikke sige. Meget nedværdigende ting. Flere hundrede medlemmer af Tvinds lærergruppe bliver altså styret med jernhånd af Amdi Petersen og hans nærmeste. Og i slutningen af 70'erne begynder han at isolere lærergruppen fra omverdenen. Samfundet uden for murerne, det var ikke noget, vi skulle bekymre os om. Vi skulle i hvert fald ikke læse det, der stod i aviserne om Tvind, fordi det var løgn. Da kritikken af Tvind er på sit højeste i 1979, bliver lærergruppen kaldt til møde med Amdis tro væbner, Poul Jørgensen. Mogens Amdi Petersen er gået under jorden. Poul fortalte nemlig om
den tyske studenterleder Rudi Dutschke, som var blevet udpeget af den tyske presse som en skurk, ikke også? Og var blevet gjort fredløs, kan man sige, af den tyske presse i den forbindelse. Var blevet gjort til sådan i på de samme bog som Bader Meinhof, nærmest en terrorist. Og hvad skete der med Rudi Dutschke? Rudi Dutschke blev skudt. Han døde ikke af det, men han blev præget af det for livstid. Og altså den analogi, hvor at Paul så sagde, det samme det kunne ske med Amdi. I 1986 har Vivi Vendelbo ikke længere nerver til at sidde med i fællesejes bestyrelse og blindt sætte sine underskrifter på millionhandler. Jeg gik simpelthen under jorden i et år. Jeg turde ikke at snakke med nogen om det. Og jeg flyttede til en adresse, hvor der ikke var nogen, der vidste, hvor jeg var. Og jeg havde folkeregister et andet sted. Og jeg havde været så meget tilpas tæt på Amdi og Poul Jørgensen med deres diskussioner inden for fællesejer. Og Kirsten, og jeg havde været så meget i nærheden af nogle af deres diskussioner nede på Grindsted, hvor de havde en ejendom for sig selv, hvor jeg indimellem havde været inviteret, fordi jeg var medlem af fælleseje, og hvor jeg så var inviteret ned for at diskutere blandt andet, hvad der skulle ske på de næste møder. Så jeg havde jo noget insight-viden, som de jo ikke ønskede, at jeg gik videre med. Selvom Vivi Vendelbo går under jorden, finder Tvind hende hurtigt igen. Og nu kræver de, at hun skal fraskrive sig alt, hvad hun har lagt navn til i sin tid i Tvind. Jeg blev utrolig bange for, hvad de kunne finde på. Altså, jeg blev forfulgt alle mulige steder. Jeg blev ringet op, og der holdt biler udenfor, hvor jeg boede, og jeg følte mig virkelig forfulgt. Jeg flyttede faktisk langt ud på landet. Og alligevel fandt de mig. Så jeg fik et brev om, at jeg godt ville mødes med en bestemt person. En fra Tvind i Aarhus i en stor Mercedes med tonede ruder, hvor jeg blev ført ind på bagsædet, og papirerne var i orden, og jeg skrev under og steg ud igen og kørte væk. Den dag i dag får Tvinds lærergruppe stadig ikke den fulde sandhed. Det viser historien om lærergruppemedlemmet Eugenio Langa. Han har kontaktet sin gode ven, Jens Otto Laustsen. Han vil gerne have hjælp til at komme ud af Tvind. Og for første gang er det nu muligt at følge et medlem af Tvind, før, under og efter sin flugt. Vi mødes lørdag den 27. maj i år. Et par timers kørsel fra den rejsende højskole i Tvind, hvor Eugenio Langa til dagligt bor og arbejder. Han vil meget gerne have interviewet overstået, inden hans kolleger på skolen begynder at lede efter ham. I don't want that there any suspicions. I'm not. I cannot, like for example, go to a place without them knowing, without my colleagues knowing where I am. How can it be a problem being away for a couple of hours? Because of common time. I have to know where they are. They have to know where I am. Eugenio Lange har været med i Tvind siden 1989, hvor han starter på en tvindskole i Mozambique. I 1997 bliver han tilbudt et job som lærer på den rejsende højskole i Tvind. Her skal han undervise danske Tvind-frivillige, inden de sendes til Afrika. Lønnen er på 18.000 kroner. That is the basic salary for a foreigner to be able to work in Denmark. But what happens is that, of course, I pay insurance, and after the insurance, there's some leftover which would be my salary, and that I would have in my pocket, and that goes to the common box. And by the end of the month, I've 1,200, which is called pocket money. So that's all you receive? Yeah, that's what I receive, and from that I spend 600 paying for the food at the school,
So I have 600 left in my pocket. Hvad Shinyulanka ikke er blevet fortalt er, at han selv skal ud og skaffe de 18.000 kroner til sin egen løn, som han så bagefter igen skal aflevere til Tvind. Sometimes some on the street said in newspapers made by the school, and sometimes with what we call enterprises. It used to be with Felisai. Yeah, where, that's where I've been working mostly, with Felisai. I'm raising money. It wasn't meant to be for my salary. It was meant to be for the school's administration, whatever, school's expenses. But now it's meant to be for my salary. Eugenio Lange er blot en af de mange afrikanere, der er begyndt at blive optaget i lærergruppen. En konsekvens af Tvinds officielle politik om at hjælpe folk fra den tredje verden til et bedre liv. Eugenio Lange har svært ved at se, at hans liv er blevet meget bedre. If I look at myself and look at what I have with me during all this time, it's basically nothing. Interviewet er slut. Eugenie Lange skal tilbage til Tvind, inden nogen fatter mistanke. Vi aftaler, at han skal kontakte os igen, når han har mulighed for det. Eugenie Lange har i mere end et år været i hemmelig kontakt med Jens Otto Laustsen. Selv forlader han Tvind i 1996. Da går det op for ham, at Mogens Amdi Petersen overhovedet ikke interesserer sig for fællesskabet. Den sidste gang, jeg var i Danmark i 1996, kort inden jeg bestemte at gå ud, der skulle jeg selvfølgelig til møde i Grænsted. Jamen, jeg regnede jo med, nu skulle jeg ind og snakke med den store mand, som havde udtænkt alt det her, og som i virkeligheden stod bag alle de gode projekter. Og jeg havde regnet med, at jeg ville få lidt lejlighed til at fortælle om alle de skoler, jeg byggede, og alt det, jeg lavede i Afrika. Men faktisk det eneste, som han snakkede om i den tid, vi var der, der fortalte han en historie, som jamen, altså, jeg må sige, jeg blev dybt rystet over, at han kunne finde på det. Han sad og fortalte grinende om sin gamle affældige far, som boede i en lejlighed alene, åbenbart gemt alle sine penge i et køkkenskab. Og han er så en aften fået en narkoluder med hjem, som i natten smule mod mørke var forsvundet med alle hans penge fra køkkenskabet. Og det sad han og fortalte, mens han grinede bredt, den der historie. Og jamen, jeg var lidt rystet over, at det var det, der var så vigtigt. Mogens Amdi Petersen hersker i dag over et milliardimperie. Grundlagt i en gul spand, hvor tvindemedlemmer i årtier har lagt alle deres penge. Bundet af deres underskrifter på gavebreve og lånebeviser. I troen på, at alt er fælles. Men vi vender bo op der, at virkeligheden er en anden. Uden hendes viden har Tvind købt en gård i hendes navn. De ejede en ejendom op ved Viborg. Og det var dybt chokerende, fordi at vi havde jo fra tidernes morgen bestemt, at man kunne ikke eje noget personligt. Det var det, fællesskabet gik ud på, at man havde tingene i fællesskab. Det er dit navn, der står på skyet. Ja. Hvordan kan det lade sig gøre? Jamen, det er jo så fordi, at man fra den gule kasse har købt en ejendom til ledelsen. Og da de ikke kunne stå for at eje en masse ejendom rundt omkring hele landet, så måtte de jo have nogle andre navne, de skrev på. Og da de aldrig nogensinde havde tænkt på, at jeg ville forlade lærergruppen, fordi jeg var fuldtidsmedlem, så havde de skrevet mit navn på. Alle medlemmer af Tvinds lærergruppe har skrevet under på en erklæring som den her. En fuldmagt til, at Tvindledelsen må varetage alle økonomiske, juridiske, skattemæssige og personlige forhold. Og det er en tilladelse til,
at Tvindtoppen på vegne af det enkelte medlem må underskrive breve og dokumenter samt oprette bankkonti med videre. Hvert år, når jeg skal ud og rejse, så afleverer jeg sådan 3-4-5 blanke sider med min underskrift nede i venstre hjørne. Amdi Petersen havde jo sagt, at og det er vi jo sådan på en måde blevet vant til, at det var jo fordi, at vi skulle ikke bøvle med de dumme private ting, som et hus og skyld på et hus eller sådan noget. Alt sådan noget bøvl, det skulle vi ikke. Vi skulle lave vores arbejde, nemlig lærergruppens arbejde. Ingen af de nuværende eller tidligere medlemmer af Tvind ved reelt, om de ejer ejendomme eller har skrevet under på andre gældsbeviser. Enkelte har allerede fået regningen. Da jeg så holdt op, så fik jeg så det andet brev, som jeg blev dybt chokeret over. Fordi de 30.000 kroner, som jeg har lånt for at gå på det her næste, de var vokset til 130.000. Så da jeg lige havde afleveret gården, så stod jeg med en gæld på 130.000 i studiegæld. Det var der ikke nogen af os, der vidste. Men man kunne jo få udsættelse i 10 år, eller så kunne man få en afdragsordning, der hed 250 kroner om måneden. Det var nogle meget billige penge at låne. Og det havde de åbenbart fundet ud af, og så havde de gjort det på den led. Den 6. juni i år blev vi afbrudt i vores optagelser til programmet. Eugenio Lange ringer pludselig og fortæller, at han vil stikke af i nat. Ledelsen på skolen er begyndt at tale om, at han skal forflyttes til andet arbejde i Sverige. Vi når at filme hans flugt kl. 20:03 om natten. I wrote just a short message saying, dear friends, I've taken a decision to leave the teachers group. Very sorry that it has to happen this way. I've been looking forward for this date for a very long time. Sometimes that I've been dreaming, oh, how am I going to feel the day this is going to happen? I felt great. But at the same time, I've been with some of the people that were good friends, and of course I also feel I'm leaving friends, but yeah, I feel a little bit, I don't know, sorry that I had to do it that way. Eugenio Langas lugt giver hurtigt problemer. Dagen efter han er væk, tømmer Tvind hans bankkonto. Og kort tid efter meddeler skattevæsenet ham, at Tvind ikke har afregnet korrekt skatte hans løn. Prisen for, at Eugenio Langer har ladet Tvind administrere hans private økonomi, er en skatteregning. Hvor alle lærergruppemedlemmernes penge er henne i dag, ved kun meget få. Men de er ikke kun blevet brugt på at købe huse i Danmark. Tvind ejer jord og ejendomme over hele verden. Og Mogens Amdi Petersen har skaffet sig selv og sine nærmeste luksuriøse gemmesteder. For eksempel opholder han sig ofte her på øverste etage i Lagoa Palace på Miami Beach i USA. Hvis han da ikke har fundet sig en ø i Stillehavet sammen med sin trofølgesvend Kirsten Larsen. Vi er på vej med en flyver fra Papeete i Tahiti ud og se på en ø, som det var ideen, at vi måske kunne købe en ø, der ejede af Marlon Brando. Når jeg siger vi, så det sjove er, at vi kigger ud af vinduerne her fra flyveren, og jeg filmer fremad hen mod øen. Lige bag ved mig sidder Amdi og Kirsten. Det eneste, jeg ikke gjorde, var, at jeg kørte aldrig kamera tilbage på dem. Hvorfor ikke? Det var ikke en del af filmen. Det kunne jeg... Det selvfølgelig, men altså, jeg er også med i Tvind. Altså, det vil have absolut helligbrød at filme Amdi og Kirsten. Det kunne jeg simpelthen ikke engang. Den tanke kunne jeg ikke engang have strejfet mig. Efter Amdis besøg på Stillehavsøen indleder Tvind forhandlinger med den amerikanske skuespiller Marlon Brando. Men Brando ender med at sige nej til at sælge. Fakta er, at havde Marlon Brando sagt, ja okay, så havde Tvind ejet den ø i dag. 25 km nord for Tahiti havde de ejet den ø. Hvad kostede den? 12 millioner US eller noget den stil. Men altså, de har købt den. Absolut no. Er helt sikkert. Tvindimperiets hersker har holdt sig skjult i mere end 20 år. Kun omgivet af en lille håndfuld mennesker, som han stoler på. Alligevel styrer han sit imperie ned til mindste detalje. TV2 Doc
er kommet i besiddelse af et referat fra et weekendmøde i maj i år. Mødet ledes af Mogens Amdi Petersen og holdes her i Lagoa Palace i Miami. I referatet kan man tydeligt se, at Amdi har dikteret en ny plan for imperiets rejsende højskoler, efter at skolerne har mistet statstilskuddet. Hvis du spørger lærergruppen, hvis du spørger Amdi, så lige før han vil sige tak til den danske regering, fordi de lavede den her særlov, fordi det åbnede jo op til nogle andre muligheder. Og det er jo det, der kendetegner, det er, at er der en dør, der bliver lukket et sted, jamen så lykkes det altid lærergruppen at finde nogle andre veje. Planen er nøje udregnet i antallet af nye lærergruppemedlemmer og nye svært belastede unge med store kommunale tilskud, som skal skaffes ind på skolerne. Og så laver man de her sådan, særlige institutioner for særligt vanskelige unge, fordi det giver masser af penge. Og der er planer for, hvordan det er, at man skal have et vist kvota af den ene slags elever, den anden slags elever, den tredje slags elever, og hvor mange penge det er, man får ud af det. Og man har jo et system, hvor man har agitationsgruppen, som laver en aftale. Vi skaffer så og så mange elever til den skole af den slags kategori, og så sørger man for at levere det. Og så sørger man for, at socialforvaltningerne betaler de penge, der skal til. Med Amdis ord skal skolerne igen være en bevægelse til gavn for lærergruppens mål. De skal være kulturcentre, fuldstændig som huset i Odense. Mere end 30 år senere er oplevelserne i huset på Hunderupvej i Odense stadig en grundlæggende del af Amdis tankesæt. Lyden her er en optagelse fra et sommermøde i år på Tvind mellem danske og udenlandske lærergruppemedlemmer. Forsamlingen bryder begejstret ud i sang. Kort forinden er de blevet præsenteret for Amdis visioner fra Miami. En ny generation af Tvind-medlemmer er klar til at drage ud og frelse verden. Anført af deres store ledere. Jeg tror, han nyder tilværelsen. Jeg tror, han har erobret verden. Der er nødt til at være nogen, der kan styre det her, hvis Amdi falder væk, ikke? Det bliver aldrig sagt, men det ligger ligesom implicit i det. Hvorfor bliver det aldrig sagt? Jamen, altså, hvorfor skulle Amdi dø? Om lidt er lille Nadja og hendes far rigtig heldige. De har omsider fået en lejlighed nær det smukke vaskeri. Se med lige om lidt. Næste mandag byder Jesdorf Petersen og Niels Brink på Kriminalmagasinet Station 2 om de mange kvinder, der kommer hertil fra de baltiske lande for at tjene penge på prostitution. Det er næste mandag 20.40.